Hvad så, Sølygen? Er I klar? Hvad så, Lindstrup? Er I klar? Nu har jeg haft en masse gode oplevelser her i Lindstrup. Det er en af de bedste, jeg tænker tilbage. Det var faktisk første gang, jeg fik sex hernede. Det er godt nok rigtig mange år siden. Men jeg har stadigvæk ikke kvitteringer, så jeg ved, det er helt sikkert. Så jeg vil spille en sang, som jeg selv har skrevet her. Den hedder Færgemand. Lad mig her. Færgemand. Ja. Det var en stormfuld nat, langt væk fra Kattegat. Vi sad i Støvrig, i en by af Vestervig. Og det bankede over der, et den lød før. Det var den færgemand, den farlige færgemand. Det var den færgemand.